Drage har været så heldig at få eller have Danmarks Lodsmuseum. Lodsmuseet laver Lodsens dag hvert år, og Sildens dag har besluttet, at vi vil donere 5.000 kroner til årets Lodsens dag. Ida Klemmensen, formand. Så har museet fået stiftet en ny undergruppe, en underforening. Lodsbåden 202's venner har fået overdraget, eller ved at få overdraget, en lodsbåd, som skal ligge i forbindelse med museet. Og foreningen Sildens Dag har besluttet, at vi vil støtte dette projekt med 6.000 kroner. Niels Stark Christensen, som er formand. Dragværs Rotary Klub har i mange år også støttet sin stat med hjælpere og medlemmer, og de er nu gået i gang med atter at deltage i Rotarys udviklingsprogram, og Sildens Dags bestyrelse har besluttet at støtte Rotary Dragør med 5.000 kroner. Som sagt, en af årsagerne til, at vi kan donere 21.000 i år, det er det store og gode resultat, vi fik sidste år med godt vejr og mange solgte lodder. Tak til jer for jeres indsats.